Hvad er din umiddelbare holdning til lovgivningsændringen? Den er meget positiv. Jeg synes, det er en god intention med at lave om på de bevillinger, eller de der udleverings, udleveringsregler, der nu en gang er. Men nu hvor du er for lovgivningsændringen, hvorfor er det så problematisk at udskrive smertestillende i for store mængder? Fordi hvis folk får en eller anden impulsiv idé med at tage for meget, så er det jo nemt lige at få fat i en stor mængde smertestillende medicin. Hvorfor kan det være nødvendigt at udskrive smertestillende i store mængder? Jeg mener heller ikke, det er nødvendigt at udskrive store mængder af gangen. Hvis folk de har kroniske smerter, altså behov for et eller andet smertestillende konstant, så kan man jo bare få det på en recept, hvor man får det af små portioner af gangen. Men selvfølgelig, der er jo så noget økonomisk med det, fordi der er mængderabat, jo større mængder, der bliver man får på en gang, jo billigere pillen. En pille i en stor pakke er billigere end en pille i en lille pakke. Så der er jo et økonomisk problem. Men altså, hvis man har behov for at have store mængder medicin, eller konstant medicin, så kan man jo bare få det sådan noget hyppigere. På recepter, man kan gå hen og hente på flere gange. Selvmordsforsøg ses hyppigst blandt unge. Men hvad er det, man skal være opmærksom på, når man får en ung smerteplade ind i sin konsultation? Jamen, unge mennesker er jo ikke smerteplade, ligesom gamle nedslidte gigtplade, eller hvad man nu skal kalde det, eller andre lidelser har smerter. Hvis det er sådan, at unge mennesker de kommer og klager over, at de har konstant smerter, så ligger der altså altid et eller andet til grund for det. Og det kan selvfølgelig være en eller anden lidelse, de har, og så er man jo i gang med at undersøge det. Men altså i mange tilfælde ved unge mennesker, så ligger der nok sådan nogle psykiske spændinger til, som gør, at de klager over, at de er ondt forskellige steder. Det vil sige, det er ikke det, man kalder psykosomatiske smerter. Det betyder smerter, der er udløst af noget psykisk.